Her ses en model for personerne, som levede i den her tid. Altså nederst har vi undersåtterne, som skal adlyde kongen, hvor kongen er så højere, de ligger nede i bunden. Og på den anden side har vi det gejstlige, som er dem, der beder til Gud, det kristne individ. Og det er så samvittigheden måske, der får dem til at gøre det. Og undersåtterne skal selvfølgelig have lydighed til deres konge. Her er der også sket en overgang fra middelalderens slægtssamfund til kongens styre, som er så forbundet med kirken. Dette ses i teksten Gidsel i Lucason, hvor et gidsel han kommer til Norge for at hævne drab på sin far. Han slår så Gerfald ihjel som en mand, der har dræbt hans far med en økse, hvorefter Gerfald dør. Gidsel bliver fanget af den norske konge Magnus, der sætter ham i fængsel. Andre islændinge af Norge ønsker, at Gidsel skal overleve, så de lægger en plan og møder op på tinget, hvor Gidsel skal dømmes. En islandsk præst holder en forbøn, hvor han siger, at Gud har bedt Gidsel om at hævne sin far. Kongen giver præsten ret og frikender Gidsel. Vi ser, at Gidsel han bliver sat i fængsel af kong Magnus, som viser, at han er en undersåt, som skal adlyde sin konge. Og så senere så hører en præst så en forbøn, som siger, at Gud har bedt Gidsel om at hævne sig, så derfor frikender kongen ham. Og det viser så også sammenhængen mellem kirken og kongen, at kirken I starten af oplysningstiden starter man med oplysning og pietisme. Pietisme, det er, hvor der bliver lagt vægt på det levende og en kristen tro. Og det gjorde så, at man blev mere lidenskabelig som kristen og tænkte ud over det, man gjorde førhen, og begyndte at bruge naturen som bevis på, at Gud fandtes. Det kom der så også noget kritik af, fordi man brugte videnskaben til at forklare noget af det Gud han har lavet, og det stred imod det, som Bibelen skrev. Efter man blev mere oplyst, begyndte individet som borger at blive mere selvstændig og oplyste, og man brugte naturen som samfundsnyttigt. Altså man begyndte at bruge naturen til at lave en masse ting, og man fik enevælde, som var en eneste konge, og det kom der også stor kritik af. Man begyndte også at sætte spørgsmålstegn på, om Gud overhovedet fandtes. I oplysningstiden er det heliocentriske verdensbillede, der er dominerende, og en kristens livsopfattelse er under pres. Men mennesket er blevet et samfundsborger, som selv er ansvarlig for sine handlinger, hvorimod før, der var det ligesom slægten, der stod for det. Selvom kristendommen er under pres, er langt størstedelen af befolkningen stadig troende, men troen den forandrer sig rigtig meget, og som jeg sagde, man begynder at sætte spørgsmålstegn ved, om det overhovedet findes, også på grund af videnskaben. Men troen er en mere følelsesfuld og positiv trosretning, vinder frem med pietismen, som er fokus på det levende. I teksten Fanatikere beskriver Ludvig Holberg en fanatiker og fanatisme som det farligste, men på samme tid også det harmløse inden for religionssektoren. Det her argumenterer han med, at han siger, at fanatikere strider imod det skriftlige, altså Bibelen og regeringen, fordi at de ikke vil høre på argumenter eller sandheder, som ikke er deres egen. Modellen består af 3 cirkler. I den yderste har vi Gud og overnatur. I den midterste har vi naturens cyklus, dagene og årstiden, og inderst har vi slægten. I middelalderen var man meget religiøs og troede på overnaturlige ting. Det spillede en stor del i individets liv, og det påvirker de 2 næste cirkler. I denne tid troede man på det geocentriske verdensbillede. Det var opbygget, hvor jorden er i centrum, og der er sfærer rundt om jorden. I den yderste befinder guderne sig, som er himmeriget og styrer naturen cyklus. Dagligdagen, de levede i, var meget hård, og man arbejdede rigtig hårdt. Men man havde så fri om søndagen og helligdagen, som så
viser, at Gud og overnatur har påvirket deres dagligdag. Man gik i kirke og troede på efterlivet i himlen, og for at komme derop skulle man gennem skærsilden, som lå mellem himlen og jorden, og hvor helvede lå under skorpen, hvis man ikke kom igennem. Slægten er det centrale og vigtigste i middelalderen. Man var underlagt slægtens velvarende, at det var vigtigt at føre sin slægt videre. Man var ikke et individ, og man blev sat til side for slægtens gode. Dette ses i Ebbe Skammelsen, hvor Ebbe er draget krig, og da han vender hjem, opdager han, at hans forlovede skal giftes med en bror. Ebbe tænker på sig selv, altså han sætter individet foran slægtens gode og dræber sin bror og forlovede og lemlæser sine forældre i had. Og derfor går han så mange vild, fordi at han går imod slægten, som man ikke gjorde.